Coaching. God coaching er for mig et samarbejde mellem to ligeværdige parter, to mennesker, som er 100% til stede i det, der foregår. Det er så sådan, at det er den enes liv, tanker, visioner, håb, tro, følelser, motiver, eksistens, som er helt og fuldt i centrum i det samarbejde, og det er der magien den ligger. Som coach er man ikke, eller skal ikke være, kan ikke være en neutral spørgemaskine, der følger et koncept. Jeg tror i hvert fald ikke på koncepter. Jeg har redskaber, metoder, ting at trække på naturligvis. Men mit vigtigste redskab, det er min tilstedeværelse og min intuition, som jeg så bruger til at løfte mit ansvar, som det er at skabe en samtale, som for dig er berigende, motiverende, giver energi, viser nye perspektiver, nye veje, eller giver ro. Alt ud fra, hvad det er, du kommer med, og gerne vil have i centrum af samarbejdet og coaching. Det er et fantastisk stærkt redskab, og jeg håber, vi mødes om det. Vi ses.